Hej YouTube, og velkommen til Vi spiller Skyblock episode 2. Nemlig. Ja, der var lige dejligt billede af Skyblocken her. Så kommer der lige en ind i portalen der. Hvor er du? Vi spiller det inde på Vortex Network. Må Jens han ikke snart vil sige noget? Hvad? Bare et eller andet altså. Du er altså jeg venter på at du kommer ind. Jeg venter på at jeg kan stikke en kniv igennem ryggen på dig. Jeg tror ikke jeg tør at komme, fordi jeg har... Nej, det er bare gas. Okay, så jeg har noget du skal se. Ah! Jeg har noget jeg har fået du skal se. Prøv at se. Hvad har jeg i hånden nu? Spawner. Det er hvad det er for en. Det er vel ikke en golem? Nej. Det er pig. Yep. Vi skal have lavet sådan, vi skal have lavet en... Som med Pigman, så skal vi da bare komme i gang. Ja, vi skal have lavet en farm til dem. Og jeg laver en lille tip her. Nej. Jeg kører... Jeg tager en spand vand. Og så går jeg opad, og så... Har jeg en... Jeg fatter ikke, jeg har votet så mange gange, og jeg har ikke engang fået noget. Eller har jeg? Lader jeg lige kisten måske? Jeg kan ikke forstå. Hvor er det sammen? Nå, der var det. Sådan, så kan jeg være rolig igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, måske skal du gå nedad, Jens. 10, 11, 12, 13. Der, stop. Bare stop ved 20, Jens. Du er kommet over 20, du er på 30 nu. Ja. Stop der. Fordi så bygger jeg nemlig nedad. Fuck, jeg dør. Skriv go. Nå. Jeg tager den ting, inden de forsvinder. Havde du kun sten på dig? Og en spand vand. Nå godt. Ikke andet. Skal Iceland go, så kommer man hurtigt til sit Iceland. Jeg går derop igen. Det skal YouTube-channelen lige høre jo. Hvad? Kan du ikke smadre lidt af det der? Vi har ikke brug for så meget. Ej, jeg skal nok fjerne det. Jeg skal bare lige herop og så sætte en spand vand. Nu bruger jeg lige lidt snyd her, jeg bruger X-rays. Men det, altså... Hvem dør? Nej, man kan ikke bruge det til noget herinde. Jo, man kan bruge lys. Og... Sådan man kan se noget. Jeg er jo lidt blind, altså. Nej. Nej, ikke mere vand, ikke mere vand. William, nu kan du komme op. Jeg skal ikke op. Okay. Jeg skal ned, rettere sagt. Man skal gerne bygge sin Iceland langt nede jo, sådan. Fordi så kan man bygge så højt op, man vil. Ja, vi bygger den her. Der er ikke meget luft her, synes jeg ikke. Hvad skal der? Wow! Jeg tror lige, jeg skriver Iceland Home eller sådan et eller andet her. Sådan der. Der var lige luft. Eller Iceland Go. Altså, jeg glæder mig virkelig til, at vi får lavet det her. Ja. Nå, du har lige lavet en vandkilde, Jens. 6. Ja. Du har bare kommet til at lave en vandkilde. 7. Det var også rigtig godt. Det havde vi jo brug for så meget. Jo, der er lavet den i sidste episode. Jamen, den du lige har lavet. Du lavede en vandkilde, da du kastede det der vand der. Nærmest. Geronimo! Okay, det gjorde han ikke alligevel. Men altså, træls han ødelægger det her for mig. Husk lige Iceland Go en gang imellem, ikke? Jeg døde ikke. Nej, det ved jeg godt. Men vær klar med den. Whee! Whee! Au. Og så skal jeg bruge bare en almindelig pickaxe. Jeg tør ikke det her. Fuck. Hold lige meget. Er du deroppe, eller er du hernede? Jeg er dernede. Jeg bygger det der øverste. Shit, der er langt ned endnu. Kan vi ikke lige så godt bygge langt ned, egentlig? Jo, vi skal også bygge 10 ned, eller du må gerne bygge længere, hvis det er. Tror jeg bygger lidt længere ned.
Er det i orden, hvis vi mister lidt sten? Vi har rigeligt. Ja, men det kan være, at du er sådan en, der ikke gider af med noget. Oh shit, det fucking beep. Det er sådan en beep-lyd, den kunne vi godt redigere ind en gang, men det orker jeg bare ikke til. Jeg glæder mig virkelig til det her, det bliver færdigt. Og som jeg ved, at vi bare begynder at falde lige så stille. Så kan man mærke, og der kommer ikke særlig mange videoer op her for tiden, fordi vi er i skole. Ja, og så har jeg også min egen kanal, jeg skal lave lidt på, så... Det er forfærdeligt. Og så har jeg ikke særlig meget tid. Nej. Og vi er nu ikke altid. Og vi har ikke særlig meget tid. Og hvis I ser min kanal, så er der en byggekonkurrence. Shit, jeg mistede lige min diamond pickaxe, der var enchanted. Nej, du tog ikke den enchanted. Det var min egen. Jeg har fået den i Award. Godt. Stadig jeg mistede den. Du må ikke tage den enchanted pickaxe, der er i... Jeg tror faktisk, det er lidt usikkert, at jeg har en enchanted sværd på mig. Fordi jeg er dårlig til at ramme de rigtige ting altid. Det er ikke altid, jeg rammer det rigtige. Så er tingene, de rører langt ned. I ingenting. Jeg råder lige til at sige Need for Speed 2, altså. Det er godt. Den har jeg lige set. Lige en anden. Hvad har du lige set? Need for Speed. Hvad er det? Det er noget sjovt noget. Der findes 5 af dem. Eller 6, tror jeg det er. Fordi der er Need for Speed 5, og den... Ja, der findes 5 af dem. De starter ikke med 0. Bare fordi nogle gange, der plejer de ikke at skrive 1. Fordi de ved jo ikke lige frem, det er 1'eren. Eller jo, det ved de jo, det. Men altså, de ved ikke, om de laver flere, så derfor skal de ikke skrive mere end... Skrive noget tal. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor, men det... Nogle film håber man, at der kommer en efterfølger på, og så kommer der det ikke. Andre film håber, synes man ikke, der skal komme en efterfølger på, og så kommer der en. Jamen det er fordi, dem som der ikke man håber det, de har jo sikkert brugt ekstra lang tid på at lave filmen. Ikke? Ja. Nu døde jeg lige. Geronimo! Ja. Wow. Fik jeg alle mine ting. Seriøst, jeg mistede alle sten. Hvordan kunne jeg det? Sten og sten og sten. Eller gjorde jeg? Tog du stenen? Nej. Seriøst, jeg røg ned og døde her. Hvordan kan det så være, at jeg kun får mit diamond? En diamond pickaxe. Jeg får ikke en sten tilbage. Det er da også bare ringe. Okay. Der er en, der sælger en diamond pickaxe for minimum 10.000. Jeg tror ikke, der er så mange, der byder på den. Så er der lige 3.000, der byder på den. Nej. Ej, så mange er der ikke inden her. Der var i hvert fald et par stykker inden. 111. Okay, det står ude siden. Det kunne man jo bare tjekke. Den der Need for Speed, den kunne jeg bare godt lide. Men det er også rigtig dejlige biler, der er med i det. Jens, det er sådan nogen, du skal have der. Bilbiler, eller hvad? Det er sådan nogen, der var med det der Need for Speed der. De biler der, de er bare sindssyge. Er det Teslaer imellem? Nej, rolig nu. Jens. Det er fede biler. Hvad? Det er virkelig fede biler. Tesla? Ja. Ja, men stadig, de kom sikkert ikke. De er jo ikke kommet endnu dengang, tror jeg ikke. Jeg ved ikke, måske var de. Jeg ved ikke så meget om Tesla endnu. Men jeg gad godt at vide meget om den. Fordi det er en fed bil. Men det ved jeg jo allerede om den, så det er jo godt. Der ved man jo lidt om den. Med den fede bil. Hvorfor dør jeg også hele tiden? Jeg går rundt og lige nu og tager nogle af dine ting. Fy. Det er i kisten. Nå, det er dig, der går rundt og stjæler. Det sagde jeg så for, at det ikke var. Hey,
Svær. Den er der. Nå, kom der. Og så er de sten her. Ja. Hvad? Skulle vi begynde på den der pigment? Det er jeg i gang med. Ja, den ser bare ikke særlig stor ud. Altså, den er været lige så stor som den du viste mig, Ingo. Jeg har for et par dage siden. Ja. Den, jeg viste dig for på dage siden, den var 20. Ej, Jeg har lavet den pænt 40 stor. i længden. Og bredde, det var nok 12. Det har jeg gjort den. Ej. Jeg ved ikke, om den er lige så stor så. Eller var... Nej, jeg kan lige se, om den er. Jeg kan se, hvor meget vand det er brugt. Og min var okay, min var ikke så 40 der omkring. Det var den overhovedet ikke. Min, den var 1-2 mere end den her. Ja. Og hvorfor har du egentlig dækket den der, hvor vandet kom fra? For at de ikke skal ryge derned, eller hvad? Nej. For så. Jeg har bare lige gjort sådan der. Det er en god start der. Tror du... Nej, det skal det nok ikke. Jeg synes, der er lidt langt ned, egentlig. Kunne du være enig? Ja, der er langt ned. Hvad skete der? Jeg forstår ikke der. Hvor er alt vores jern henne? Vi har ikke noget jern. Jern får man ikke, når man voter. Gør man ikke? Nej. Det synes jeg gjorde. Hvad, har vi ingen ovn endnu? Nej. Hvad er vi for en bunderøv? Okay, må jeg se. 1, 2, 3. Hvor er vores kul nu henne? Nå der. Fedt. Sådan. Kolder vi så rigeligt af. Ja, det ser man. Hvad sker der egentlig for, at der bare står sådan en charndims derude midt i det hele? Ja, fordi den brugte jeg nogle penge, nogle af balancerne for at lave. Fordi jeg gerne ville have sådan, at jeg kunne lave nogle pickaxes til, hvor vi kunne bruge. Hvordan fik du en 2 gange diamond? Nej, ikke diamond, det er lava. Ja? Hvad mener du? Hvordan fik du 2 gange lava? Hvad mener du? Hvordan fik du skaffet lava? Til Stenmaskinen? Den ene af lavaerne, den starter man med, og den anden fik jeg, da jeg votede. Nå, jeg troede, du havde købt den, fordi de plejer at være mega dyre. Man kan ikke købe lava. Men det har man kunne. Har de ændret så meget? Det Så gør så. Fjern det. Fjern det. Fjern det. Fjerner du vand nu? Det er ikke så meget det, jeg prøver på. Godt. Oh shit, der var lige lidt hop på togen. Der var en dejlig sø. Det er en dejlig by, det her, nærmest. Hvis man kan kalde det. Hvad skal vi egentlig ikke, det her, sukkerkander noget. Skal vi ikke... Sugarcane. Ja, skal vi ikke, Vi skal bruge nogen til at lave vores enchanting skal vi ikke room. lave sådan en maskine til dem? Det kan vi godt. Det dem elsker jeg, men de er bare... Ja, det ved jeg egentlig ikke, hvor klogt det er. Men så behøver vi ikke at høste dem selv. Udover bare at trække et håndtag, hvis man laver den sådan. Men man kan også lave en sådan automatisk høster.
Har vi en... Er nogen, der har en økse et eller andet sted? Geronimo! Der var. Man kan hoppe ned derfra. Der. Raskerhoved. Nå. Der. Hvor fanden er den? Bingo. Nå der. Hvor Whetstone, det skal... det er bare forvirrende, altså. Har du tømt det der vand deroppe? Nej, det har Jeg har en common create. Okay. Jeg aner ikke hvorfor. Jeg skal lige op forbi her. Hvad skal du da? Skal du ikke også op? Jo, jeg skal bare lige hen med common createn først. Nu håber jeg får en eller anden god ting. Jeg har ikke fået nogen common create. Nej, jeg har også spillet til det. Nej. Ja, men det er jo... Ironblocks, det er faktisk... Man får det en kan... common crate hver gang der er 500 votes. Nå, Det er snyd. nu har vi noget jern i det mindste. Så nu skal vi lige tjekke den her link her. Det her link Hvorfor fjernede du vandet? Om det havde jeg bare lyst til. Okay. Sæt det. Okay, så. Okay, Jeg skal beklager lige for lidt sort skærm. Hver gang jeg gør det her, men det... Kan du ikke lige tænde det? Sæt det deroppe, jeg skal lige op. Jo, men det, når du er oppe, så fjerner det igen, fordi det skal altså ikke lige være noget. Det regner godt nok meget her. Det er helt sindssygt. Det har regnet siden vi fik fri. Altså, har lærerne noget imod, vi fik tidligere fri, eller? Hvorfor skal den op efter vand? Nå, men jeg... William! Hvad lavede du? Nå, jeg fjernede bare vandet. Så der. Men må jeg fjerne det nu? Ja. Bare gå ned. Vi skal bruge stiger, hvis vi skal derop igen, det ved du godt. Vi skal alligevel bruge stiger senere hen, så det... Jamen, jeg kan lige så godt have det. Og vi dør ikke, hvis vi rører ned, fordi det laver jeg sådan en lille vandbassin. Indtil videre. Det bliver ikke ved med at være der. Vi skal have et eller andet sted, vi kan komme ned heroppe fra. Hvad mener du nu? Med og op og sådan noget. Stige. Jeg sætter lige noget vand der i midlertid. Jeg har Geronimo. Nå, ja, der. Det får lov. Ja. Der må bare ikke lige være vand der, fordi der... Hvorfor rører det ikke ned, det der vand der? Rører det overhovedet ned, det der vand? Jeg har lige sat noget vand. William. Ja. William, se mig. Jeg kan ikke se dig. Det der heroppe. Herovre. Og der. Goddag. Kurt. Ej. Ah! Du ser vel ikke slinder? Nej. Jeg prøvede bare på at begå selvmord ved at hoppe ned i ingenting. Jens, man må ikke begå selvmord. Det er virkelig nederen. Er det nederen, man ikke må begå selvmord, eller hvad? Nej, at man dør så tit, når man gør det. Lad du regne med, Jens. William, fjern lige de der bloks. Hvilke bloks? Jamen, så kan røre der vand ned. Nej, det gør der ikke. Hvad har jeg i hånden? Et skilt, men du skal sætte det først. Hvad med at sætte det der, Jens? Det vil ikke være en ret så klog idé. Og så sætte stenen Ja. dernede. Under den der.
Prøv lige at fjerne den først. Prøv lige at fjerne den der. 3. Og der er ingen sten der. Nej, jeg kan ikke gøre det. Ja. Altså, det var meget nemmere at bare sige det. Men okay, 3 huller, ja. Men her kan de bare stå stille, så ved du godt, I gør. Ej, det er bare løgn. Jeg har lavet den en gang for kort herude. Shit. Vi er bare de bedste til Skyblock. Er TPA dig? Nej, det kan man ikke. Jo, man kan. Ja, det kan man. Hvad er det for en tid, du er i? Oh shit. Vi prøver lige igen. Det er hårdt der. Hvad er hårdt? Jeg prøver at ødelægge et stykke sten med hånden. Ja, men jeg tror du ikke også, man smager? Vil du lige være venlig at hugge den? Tak for stenen. Og så hug den anden. Ja, venlig. Yes. Hvad har du prøvet på? Sådan der. Der er stadig et problem her. Nu rører det ned og dør. Nej, det er meningen. Ja, okay. Prøv at se. Jeg skal lige her. Vi tester det lige. Og tænk på, at de hopper hele tiden, dem der. Prøv at se, August. Nej, William. Det er William, du hedder. Se, William. Når de spawner, så rører de ned her. Ja, tænk på den her blok. Og så hvis... Ja, den skal væk. Så når de kommer her, så falder den ned i ingenting, og så er splat. Og så siger det splat! Ej. Så siger det splat. Fjerner du den der tak? Jamen, det rører bare ned endnu. TPR'er du mig? Nej, Jo. nu rører det ellers bare nedad. We are the champions. Hvor er du egentlig henne? Står heroppe. Nå, vi kom ned. Det er lidt træls at stå her uden noget vand. Okay. Det ville være dejligt med lidt selskab. Nu ryger jeg ellers bare ned. We are the champions. Ja, okay. Det er bare... Jeg vil gerne op. Au, for satan. Hvad fik du? Jamen, jeg røg bare ned. Ice. Sten. Så hoppede man hele vejen ned bare for en sten, altså. Så er man da også idiot. Er du da idiot? Nej, men altså. Du ved, hvad jeg mener. Næsten. Jamen. Du ved, hvad jeg mener, udover at du ikke ved det. Kan du komme ned med noget sten eller noget? Jeg har ikke engang sat sten på mig. Nej, men kan du hente noget? Jeg kan Ellers springer jeg bare. Jeg tager bare springet. Dør nok. Okay, jeg tager springen nu. Jeg går op og henter det, så tager jeg bare springet. Ja, det er for sent, Jens. Jeg har taget. Er du klar? We are the champions. Har du sat vand? Ja. Nu har jeg lige ventet så lang tid på, at det forsvandt, Jens. Møgunge. Han er også så besværlig. Jeg har gjort det, fordi at jeg er i gang med at lave mur. Og nu tror jeg ikke, det behøver at komme længere ned. Og det der, du satte det. Og der er nogle små forhindringer.
William, sæt det igen. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Vil du være venlig? Nej. Er du venlig? Nej. Vil du ikke være venlig? Nej. Hvorfor ikke? Fordi du ødelagde faktisk en plan, jeg havde lavet. Jeg er i gang med at lave mur ned, sådan at de ikke... Men dernede er jeg i gang med noget også. Så du skal ikke smide vand derned. Du må sørge for, at der ikke render noget derned. Fordi jeg rører ligesom af bordplatformen, hver gang der kommer vand herned. Okay, jeg prøver at lave en kurt. En kurt. Ja, en kurt. Og det er En kurt. en kurt af hvem? Altså ikke er hvad, men er hvem. Jeg skal bruge dig vand. Kurt, altså. Kom så, vand. Kender han overhovedet Kurt, altså? Ikke? Og Fuck! han hører mig, kan han, altså. Han hører mig ikke godt. Helt. Er det hernede, at de skal lande? Har du sat vand igen? Nej. Ja. Bare man Slet har ikke. nemlig en evighed på, at det forsvinder. Der er en grund til, at der er nogen, der hader, når folk sætter det. Slemt, vand. Jeg finder lige, om der er nogen, der har sat noget her omkring. Der. Nej. Er det 2 steder, der er blevet sat vand deroppe? Der er sat et par steder her. Så det forsvinder ret sjældent. Skal den her video til slut, eller hvad? Hvor lang tid har den varet? 27 minutter. Så skal vi til at slutte af. Kommer du herop? Nej. Jo. Når vand er nede. Vi tager som vores timer. Sig det. Okay, Så sætter den du er ikke ved lige om noget lidt. Hvis du sætter noget nyt, så er det bare... Og så siger vi farvel. Det er på vej ned. Jeg venter på det. Er der noget? Kan du Nå. ikke sætte blok, så den forsvinder eller sådan noget? Nej. Der er langt. Sugarcane. Sugar. Dejlig sugarcane. Okay, hvad bygger vi her? Det er 3. Ja. Hver sugarcane, jeg høster, det er lige med 200 kroner, hvis man vil købe det. Kan du ikke sælge en? Der tjener man ikke nær så meget. Ja. En melon. Rasker. Nam. Er det Okay, væk? det er jo bare træls, det der. Det var træls. Sådan, nu lukker vi det her af. Jeg ved ikke mere. Den er snart nede. Ja, snart altså. Snart er ikke nok. Det skal bare ske, altså. Hvor mange gange har du været død? Et par. Men det er også fordi, jeg røg ned. Hvor mange death har du? Nå, 5. Jeg har 2 kills. Ja. Jeg arbejder også lidt farlige steder her. Hvor mange kills har du så? 0. Hvor mange blocks har du ødelagt? 188. Jeg har 539. Det skal jeg nok slå på et tidspunkt. Hvor mange penge har du? 0. Jeg har over 65.000. Jamen, jeg ved godt, hvordan du tjener dem, Jens. Jamen, Køber og sælger. køb selv. Du ved godt, det er dem, der laver sådan noget, der... Hvornår forsvinder vandet dog? Dem, der laver sådan noget, der hvor købe sælge noget, de kan blive bandet. Nu er det forsvundet næsten. Det skal bare lige helt ned. Det skal jo ikke kun ned til mig, det skal jo helt væk. Så er det væk. Nej. Der er stadig William, noget det mener du bare ikke. under. Der er stadig under mig. Jens, det skal helt ned. Helt væk. Jeg tror, de dør af at hoppe ned her. Nå, tror du det? Ja. Det tror jeg overhovedet ikke. Så er det væk. Hvordan ser du det? Jeg kan se det heroppe fra. Jeg står og glor ned på dig. Nå,
Kommer du op og siger farvel? Jamen, farvel. Nå. Jamen, vi kan bare kigge op på dig. Farvel. Vi kan se en lille plet der. Ej, jeg er Se her den her nu. video, så kan du se, hvor lille du er. Hej, hej. Okay, jeg tror lige, jeg går op til dig. Da. Vi tager lige trappestigen. Ja, har lagt mærke til den? Nå, der var ikke noget. Jeg kommer lige på en lidt nemmere måde. William, Lege på taget. Nå. nu skal vi sige farvel. Der er gået en halv time, og der er snart 31 minutter. Altså. Vi skal have sagt farvel. Hvor vil vi gøre det hen? Foran vores træ her. Og Du pæne stiller dig over træ. på den der. Nej, ja. Du stiller dig på den, jeg stod på. Stil dig der. Farvel. Og så gør vi sådan der. Det er bare et rigtig pænt billede, der. Farvel. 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 Boom. Farvel. Boom. Vi ses. Boom. Ej, jeg vil bare gerne have et billede der. Det er pænt. Farvel. Godnat. Sov godt. Farvel. Jeg vil ikke Farvel. synge. Nå, Farvel. fuck det. Vi ses. Ha' en god dag. Glæder I jer til i morgen? Hvad? Når stopper vi den, William? Jeg skal lige have en sluk sodavand. Ja. Nej, jeg tror også det. Det smager altid godt. Hov. Bøvser-counter. Hvor mange bøvser har du slået i dag? 20. Hvor mange prutter har du slået? Det siger man ikke højt foran pigerne. Hvor er det? Jeg står bare over lige der. mellem os to. Og måske nogle andre. 55. Og kan vi få 100 likes på den her, så vil vi blive rigtig glade. Vil vi? Ja. Nå. Eller måske Jeg 3000. Jeg vil tage den her vige en gang til. Jeg har tabt i dag. William, vi skal sige farvel. Nå, men, Ellers stikker jeg en kniv ned i ryggen på dig. hvad Altså, med, i det er mig, der gør det på dig. I Minecraft. Nå, okay. Nå, men farvel YouTube.